Alle kar kommer herned fra Reersø, og så sorterer vi dem i størrelser, inden de bliver lagt i fryseren. Så har vi bedre styr på, hvor fiskene de kommer fra, hvad for nogle buer, størrelser og alt det der. Vi kører sådan, til alle de største fisk kommer i fryseren først. Så får de største fisk, som har den største tykkelse, de får længst tid i fryseren. I det her rum, der får vi alle fiskene delt op i størrelser, og vi kører med noget, der hedder en IQF-indfrysning. Hvilket vil sige, at hver enkelt fisk bliver frosset ind individuelt, og det foregår her, hvor fisken bliver lagt op på et bord, og alle fisk bliver individuelt lagt ind i hver enkelt rum i de her frysetårne, som vi kører med her. Det er vores fryser her. Der kører vi med minus 25 grader. Når han er færdig, og vi går hjem for dagen, så starter indfrysningen, når fryserne først så farer ved minus 30 grader. Det kører de i 5 timer, og så går de ned på minus 25 igen for at vedligeholde temperaturen. Når så vi møder ind 12 timer senere, så er fiskene klar, og de har en kernetemperatur på mellem minus 18 til minus 22 grader. Det gør, at vores glasering, som er det næste led i processen, den binder vandet til fisken. Sidste led i processen er pakning og udlevering af fiskene. De er nu pakket i 500 kg kartoner. De første fisk, som er blevet høstet ude på havet den foregående dag, er nu pakket, og i den proces er der maks gået 24 timer for de første af fiskene.